Hej, og velkommen til Spørg Kasper. Her på det sidste, der har jeg tænkt over, nu når jeg har lavet den her kanal her og sådan noget, at faktisk det er gået rigtig meget ned ad bakke for mig. På grund af den her kanal og alle med Brian og alle mulige mænd, og alle mulige sviner mig til og ringer til mig og sviner mig til nogle små fucking røvhuller, mand, der ringer til mig på der telefonfis og sådan noget. I de største fucking pikhoveder i verden, mand. Fucking idioter, mand. Men jeg håber virkelig, at I brænder op i helvede, I gør. Fordi jeg hader jer fucking alle sammen. Og prøv at høre her. Man skal ikke give haters noget som helst, man skal ikke, men jeg hader jer så fucking meget, jeg gør. Jeg skal fucking meget til det video, jeg gør. Til alle jer fucking haters, der skriver udfælde på spørgsmål og sådan noget. Jeg så fucking misundelig på flere af mine bror. Men så er den fucking bror, ikke også? Jeg elsker ham, okay? Jeg er så arg henne. I skal fucking... Jeg har bare lyst til at knække jer. Jeg slår jer fucking på struben, mand. Jeg fucking dræber jer, jeg gør. Jeg er så fucking hissig. Jeg er så fucking...